I sidste afsnit af Lærerkuppet. Eleverne fik deres lønsedler, men 24 kroner til sammen på en måned er ikke særlig meget for de fire venner. Og det er absolut dolk, som Jimmy ville have sagt det. Nå ja, men tilbage til flashbacket. Den idé kan jeg lide. Det er sgu da bare det, vi gør. Med elevernes penge burde vi få nok kontanter i kassen til at gøre det her usle job super lækkert. Og alle de dumme teenager rører jo alligevel for meget hast til at opfatte noget som helst. Alle, der stemmer for, løft jeres hænder! Men er det ikke en idiotisk idé at skulle hamstre ungernes penge i stedet for at investere i rigtige hamster? Hvad mener du? Hvad tror du selv, færre imbecil? De har jo også brug for dem. Vi kan da blive hvad hedder det? Busted. Vi kan blive smidt i kachotten, brummen, spjældet, Bastilien. Bare rolig, Franco. Det skal nok gå. Vi skal jo have risotto her en af dagene, og alle beviserne, dem køber vi bare med deri. Du er genial, Rita. Altså, de brokker sig alligevel over, hvad laver, så hvorfor ikke bare gøre det? Det er simpelthen den perfekte plan. Når vi sætter den i værk, så kan vi alle sammen. Det er farligt. Hvad med ham der, hvad nu der underslimningsmedisteren hedder? François, du bekymrer dig alt for meget. Det er simpelt nok. Berit sidder jo på kontoret og sørger for, at alle beviser ender i en mappe. Den mappe tager Jørgen så senere med op på anden sal på tekstværkstedet, hvor han selv vil makulere alt, hvad der er i mappen. Og derefter tager Berit skraldet med ned til køkkenet, hvor Rita selv vil sørge for, at eleverne får bevisbrød og lønsedelsuppe, som tilbehør til deres risotto. Ja, ja. Lad os se på det. Det kommer til at gå fjong. Jeg skal give jer bagenskær. Godt, François. Lad os gå ned i kiosken og få shoppet lidt ind. Rita, du skal vel også ned til din risotto? Shit, min madkunst. Thank you.
Totalt opturskarma! Og god dag, KBH der! Det der yellow shit skal jeg sgu da prøve at suge lidt på! Ja, helt sikkert! Drøggurrene smiler til Jimmy-drengen! One love til bananskral! Hey, hallo der! Sker der, kammerat Franco? Hej, Jimbo! Går det godt på tekst? Ingen props, bare one love og fede tider! Ja, du ved... Eller... Altså... Nu kom jeg jo godt nok et par minutter for sent. Men det var bare fordi, jeg skulle til lægen i morges. Det er femte gang i den her ud. Er det noget med, hvad siger man, dillertjavsen? Nej, der. Den står som den skal, onkel F. Det er bare, ja, du ved, ligesom Big Ben. Det kalder tøserne den ude i byen. Men er da også kendt som Eiffeltårnet i visse kreds. Jimmy, der er noget, jeg må ulme med. Jeg går rundt og har så dårlig, hvad siger man, samvittighed. Du må forstå, at man som lærer her, en autoritet, der er man nødt til at handle i visse situationer. Der er sket nogle grumme ting, Jimmy. Frygtelige ting. Ting, der ikke engang drejer sig om nudelgnæver. Lærerne har besluttet at snyde de stakkels elever. Og alt bevismateriale er nu lavet om til suppe. Hvordan skal de fire venner så bevise, hvilke ugerninger lærerne har vedtaget? Og hvad med Sus og Danny? Kan de stadig holde liv i gnisten? Og bliver Jimmy og François blinde af at ryge bananskral? Passer denne myte overhovedet? Find ud af det, og følg med i næste afsnit af Lærerkuppet. Det bliver for vildt.